en stor hånd på vej ud på de 5 kilometer. Rigtig, rigtig god tur. Næste gruppe løbere, der holder sig klar til start, det er jer, der har nummer 751 til 1000. Altså nummer 751 til 1000. Så er det klar til start. Hvis man er sådan en eller tredje løber på sin hånd, så løber man på hovedet ikke mere. Hvis I alligevel er kommet ind, så må I meget gerne åbne i klubben. Der skal afsted er jer, der har nummer 1251 til 1500. 1251 til 1500 holder sig klar til start. Jeg er stadig på den højre side af start- og skiftezonen. I skal altså op til løbet til højre, når I kommer herned til skiftezonen efter jeres 5 km. Det er i højre side, I skal aflevere det passe. Så har vi 1500 hold ude på ruten. Giv dem lige en stor hånd på vej ud på deres 5 km. Lad os bare blive i den gode stemning, så folkefesten allerede er gang her nede i startzonen. Næste gruppe løbere, der holder sig klar til start, det er jer, der har nummer 1501 til 1750. Og vi er stadig på højre side af start- og skiftezonen. Så jer løber stadig nu, løber selv til højre, når I kommer ind til mål- og skiftezone, når I skal give det passe til næste løber på holdet. Jeg har ikke været så god.
løbe løber, der holder sig klar til start. Det er jer, der har nummer 1751 til 2000. 1751 til 2000 holder sig klar. Og som I fornemmer på rækkefølgen i numrene, så er der rigtig mange hold, og dermed løber Næste gruppe løbere, der holder sig klar til start, det er jer, der har nummer 2001 til 2250. Så kan vi lige nå endnu en praktisk information. Jeg kan se, at der er indtil flere meget veltrænede løbere, som skal løbe flere ture. Hvis man skal løbe flere ture i træk, så benytter man ekstra turspassage. Det er vigtigt steder. Passage, man kan snige sig igennem, og så løber man altså ud på en runde mere. Næste gruppe løbere, der holder sig klar til start, det er jer, der har nummer 2251 til 2500. Og vi befinder os stadig i højre side af startzonen, for alle jer, der bliver sendt afsted nu, I løber selv til højre, når I kommer herned til mål og skiftezone. I løber til højre, når I skal aflevere depeschen til næste løber på jeres hold. Næste gruppe løbere, der skal afsted, det er den sidste gruppe, der står på højre side af målportalen. Det er jer, der har nummer 2501 til nummer 2750. Skulle vi ikke lige alle jer, der nu står på venstre side, give en stor hånd til dem, der løber ud her. Nu har vi fået tømt højre siden af startzonen. Det betyder så også, at alle jer, der bliver sat på sted fra nu af, de skal selv løbe til venstre, når vi kommer ned til mål og skiftezonen. Og ja, jeg ved godt, jeg siger det rigtig mange gange. Og kan I gætte hvorfor? Det er fordi, der er rigtig mange, der glemmer det, når vi kommer her ned til målet efter de 5 kilometer. Næste gruppe, der holder sig klar. Det ser ud som om, det var de mange dygtige løbere fra politiet, der løber ud her, så vi ikke give dem en stor hånd. De må jo være rigtig, rigtig
14 sekunder. Det er som sagt den største DHL-dag denne her onsdag. Vi er i alt omkring 5.400 hold, så der går stadigvæk lidt før vi har fået sendt alle ud på ruten. Husk nu, at der er rigtig mange løbere i og omkring Fællesparken i dag. Næste gruppe løbere, der skal afsted, er jer, der har nummer 3.251 til 3.500. Altså 3.251. Kom så, Emilie! Næste gruppe løbere, der holder sig klar til start, det er jer, der har nummer 3501 til 3750. I venstre side af start- og skiftezonen, så husk det nu. Når I kommer herned til målet, så skal I løbe til venstre for at aflevere kopassen. Og nu er der gået 30 minutter, var det ikke så længe før de første løbere kommer herned for at skifte til anden tur på deres hold. Og derfor vil vi rigtig gerne have, at løbebanen er fuldstændig fri. Der er fri passage til de hurtige, der altså kommer om ikke så længe. Næste gruppe løbere, der holder sig klar til start. Kunne lige i passende give en hånd til den, der løber ud her. Gruppe løbere, der skal afsted, det er jer, der har nummer 4001 til 4250. Så kommer Jes på sin scooter og Niels Jørgen på sin cykel. Og så kommer første løber, giver du lige en stor hånd, mine damer og herrer. Der er kun gået lidt over et kvarter. Her er Mads Tjernsbøl fra Nike i Næste gruppe, der holder sig klar til start, det er jer, der har nummer 4251 til 4500. Og nu hvor Mads Tjernsbøl har været her for at aflevere kapacien til næste løb, så betyder det jo, at der ikke løber og er vi venter stadig på som kommer om et kort øjeblik. Han kommer faktisk her. Det ser ud til at være en løber fra Københavns Kommune. Han er også kendt som Lars Budolfsen. Rigtig, rigtig dygtig maratonløber i dag med Københavns Kommunes rygmærke. Det går stærkt, lige under 17 minutter. Og
match af den første kvindelige løber. Giv lige hende en rigtig, rigtig stor hånd. Det går sandelig også stærkt her. Og så bryder solen som end også frem for alvor. Næste gruppe løbere, der holder sig klar til start, det er jer, der har nummer 4501 til 4750. 4501 til 4750 holder sig klar til start. Giv dem lige en hånd på vej ind på de sidste meter. Gruppe løbere, der skal ud på de 5 km, er jer, der har nummer 4751 til 5000. 4751 til 5000 holder sig klar. I skal afsted om 40 sekunder. Det er han sikkert ikke tilfreds med. Han vil altid være hurtigere. To startgrupper i dag. Næste og næst sidste gruppe, der skal afsted, det er jer, der har nummer 5001 til 5250. Altså 5001 til 5250. I er altså i venstre side af start- og skiftezonen. Husk det nu. I skal selv løbe til venstre, når I skal ned og give passen til næste løber på holdet. Hvis man er en af de meget veltrænede, som skal have flere ture, så bruger man ekstra turspassagen, der er en på hver side af den store gule målportal. Det er relativt nemt at finde ud af. Mine damer og herrer, nu mangler vi bare én startgruppe i dag, så det er altså alle jer, der står tilbage, som skal løbe første tur, der skal afsted lige om lidt. 5251 til 5500, 5251 til 5500 holder sig klar. Det var så dagens sidste startskud. Giv dem lige en stor hånd ude på de 5 km. Nu er alle i gang. 5.400 hold er ude på ruten. Og det betyder jo altså bare lige igen, at alle skal være rigtig opmærksomme på de meget flinke løbestiger. Tag det nu stille og roligt i starten, så kan jeg tage lidt ekstra gas, når I kommer herned til målet. Jeg kan godt lide start på 5 km. Det har vi set et par eksempler på her i de første to DHL-dage. Woo!